Jeg har haft en drøm, hvor jeg har forudset en masse ting, der sker i Finland. Jeg så, at jeg så gaderne for mig. Jeg så ikke decideret de personer, som jeg senere mødte, men et billede af, at jeg ville blive forvirret, at jeg ville blive forfulgt, eller at jeg ville blive... Den aften skulle vi mødes, alle os, der skulle arbejde sammen, eller som var der sammen, altså i den samme organisation. Vi var en masse unge, som skulle mødes den her aften, både for at lære byen at kende, men også for at lære hinanden at kende. Og vi gik rundt i Helsinki og så nogle ting, nogle bygninger, og jeg gik sådan og tænkte på, jeg gik meget og tænkte på, at nu skulle jeg finde en pige, altså. Jeg synes, ja, jeg ville bare vildt gerne blive forelsket og finde en pige. Og i den drøm, så synes jeg også, jeg har også forudset, at jeg ville møde en pige. Og vi gik rundt i Helsinki, og jeg tænkte på, om det kunne være den rigtige pige, jeg har mødt nu, som jeg gik og snakkede med nogen. Og jeg fortalte den her film op i mit hoved, sådan næsten hvilken rolle dem jeg mødte fik. Altså, jeg fortalte en film til mig selv. Altså, jeg følte, at grunden til, at de kommunikerede med mig, var, fordi de havde den her rolle i den her film. Og jeg havde meget på fornemmelsen, at jeg ligesom vidste, hvad der ville ske. Altså, jeg ligesom vidste, hvem der ville komme og snakke med mig. Og der var blandt andet en pige, som på et tidspunkt snakkede til mig. Og jeg tænkte, at du er køn, du er attraktiv, men det er ikke dig, som er den. Det var ikke den kvindelige hovedrolle, altså. Ja. Der var flere piger, som kom til mig, og deres rolle, altså de havde jo en rolle i den her film, men jeg følte, at det var ligesom deres rolle var fristelsen, ikke? Altså at jeg skulle fristes til at finde den forkerte. Are you all from Helsinki? Sorry, I didn't hear you. Are you all from Helsinki? Yes, because we live here, so. How do you like living in Helsinki? I think it's quite nice to live here. There are more things to do than if you live like in Espoo or in some other capital or other cities in Finland. And there are lots of shops in there. Have you been to other capitals in Scandinavia? I've been in Denmark and in Sweden. How was it? Was it different in the other towns, or was it the same atmosphere or feeling? Or Well, I think it is a little different in every countries I've been visited, and but it's not like it's still the difference I think between the Scandinavian countries isn't so big.
det var der ikke nogen chance for. Altså både fordi jeg var så opmærksom på det, men årsagen var jo rent faktisk den, at jeg vidste, at hun ville komme. Og når hun kom, så var hun så virkelig betagende smuk. Jamen altså, det var jo ligesom om, at det var meningen, at det skulle ske, ikke? Altså, jeg havde jo forudset, at det skulle ske. Jeg havde ikke forudset, hvordan hun så ud, det vidste jeg ikke. Jamen, jeg tror, jeg har set alle. Vi kommer hen til en café, hvor vi skal sidde. Og lige pludselig vender jeg mig op, og der står hun. Og jeg vidste, at hun ville stå der. Det er det, der er utroligt. Jeg vidste, at når jeg vendte mig om i det øjeblik, så ville hun være der. Det er ligesom, jeg vidste, det ville ske. Jeg havde forudset, at det ville ske. Men jeg havde ikke forudset, hvordan hun tog ud. Det vidste jeg ikke. Og det var så meget vildere, end hvad jeg overhovedet kunne tro. Så nogle forskellige. Jeg sad derovre, og så mødte jeg hende, den svenske pige. Jeg har slet ikke set hende før, men så sad vi bare der og snakkede. Jeg bestilte en øl, og jeg lærte hende at kende, og jeg fandt ud af, at hun havde fødselsdag samme dag som mig, og at hun boede samme sted som mig, og hun arbejdede samme firma, og hun var indkommet samme dag, og synes hun havde det ligesom mig på mange måder. Så var det også der, vi aftalte, at vi skulle mødes igen. Da jeg skulle starte med at arbejde, tog jeg herud den første morgen, og jeg skulle mødes med med min arbejdsgiver herude, og han skulle hente mig, jeg skulle til det sted. Men han dukkede aldrig op, og jeg prøvede så at ringe til ham, og vi diskuterede meget frem og tilbage, og han blev irriteret på mig og smækkede røret på. Jeg ringede til ham igen, og han lagde på, og han ringede til mig, og jeg lagde på. Der var en masse diskussioner kørende frem og tilbage, hvor vi var. Jeg kunne beskrive det her sted ned til mindste detalje. Jeg kunne fortælle, hvilken butikker der lå en Nokia-bygning, der ligger et K-marked. Og han var helt fuldstændig med på, hvor jeg var hen, fordi han kunne også selv spørge mig, om den ting var der, så kunne jeg sige, at den var der. Så jeg var helt sikker på, at jeg måtte være det rigtige sted, men han kom aldrig, og han sagde til mig, at det ikke var her. Og jeg kunne slet ikke forstå, hvorfor det ikke kunne være her, fordi alt, hvad han beskrev, kunne jeg se her. Og ja, det endte med, blandt andet så har jeg siddet herinde indenfor. Det kan være, at I lige skal komme med ind og se, hvor jeg sad. Jeg satte mig her for at vise, at jeg ledte efter ham. Og jeg sad jeg ville ikke skrive mit navn i min pande, fordi at jeg var bange for, at folk skulle
Jeg var bare nervøs for, at andre folk sådan tænkte om, men jeg tror, jeg havde skrevet hans navn, eller hans firma i panden her. Og jeg sad der et stykke tid, og jeg er meget bange for, hvad andre folk tænker om. Men det endte med, at han ikke dukkede op, og at jeg tog hjem til min lejlighed. In Helsinki? Yes, I do. Could you maybe tell a story about living in Helsinki? Last summer, a couple of friends and I, we were out drinking, and we were walking home, and it wasn't so many people on the street as it was a Wednesday night. And we were walking down the empty street, and at a point we saw there was a horse standing on the middle of the street, a real horse. Okay. We were a little bit afraid, but we knew that was something we would never forget. And later we learned that it was a horse that had escaped from the Egyptian embassy in Helsinki. Okay, thank you. Do you live in Helsinki? Yes. What do you do for a living? I write for a magazine. I'm an art critic. So what do you feel about art in Scandinavia? To tell you the truth, Scandinavia is no place for being an artist. Why is that, do you think? It's the Scandinavian nothingness. Nothing goes on here. There's no inspiration, only darkness, snow. It seems that there are only the Christians and the insane who are able to play music and paint pictures with true salvation in it. You should go and visit some of the churches in which they sit. Okay. På et tidspunkt mister jeg en pung. Og så er der en finder, der har fundet den. Og jeg vil gerne mødes med ham, fordi jeg vil gerne have en pung. Men jeg går så ud for at få min pung igen. Og jeg skal mødes med ham, finderen, som har ringet til mig. Og jeg kan simpelthen ikke finde frem til, hvor han står henne. Og han forklarer mig vejen til, hvor det er henne. Men
det er ligesom om, at han forvirrer mig. Altså det kan ikke løse ham, og vi skal mødes ved det her store tårn, som jeg kan se fra mit værelse. Og det er ligesom om, at han prøver på at forvirre mig, og han prøver på at give mig lad det gå ud over min orienteringsevne, så jeg ikke kan finde ud af, hvor jeg er henne. Men til sidst så dukker han op, og jeg går ind sammen med ham inde igennem den her fabriksbygning, og ind igennem en masse kontorer, og virkelig igennem låse, og virkelig langt ind i det her hus, hvor det ender med, at vi kommer ind på hans kontor, et stort kontor, hvor min punkt ligger. Og jeg vil bare gerne give ham en svindel, men han vil gerne snakke med mig. Så jeg snakker med ham og fortæller ham om de her ting, som han meget hurtigt begynder at spørge ind til, altså hvad jeg har oplevet, sådan af underlige ting her i Finland. Og jeg fortæller ham, at det her, det er altså ligesom en film, altså det er ligesom om jeg er med i en film, og han er meget interesseret i det her, fordi han siger, at han kan lave den her film for mig. Det snakker vi om. Han arbejder for national fjernsyn i Finland, en tv-kanal, der sender nationalt, og han har mulighederne for at lave den her film, hvis jeg gerne vil lave den her film. Men jeg vil ikke lave noget sammen med ham. Jeg synes, han var underlig, altså. Altså, jeg forbinder, han siger, at han arbejder på landsdækkende tv. Og så siger jeg noget med, at der er mange videokameraer over det hele. Han siger, at han arbejder for det her landsdækkende tv, og siger også noget i retning af, at de også har adgang til overvågningskameraer. Jeg siger til ham, at jeg vil ikke have noget med ham, lige meget hvad han gør. Altså. Og selv hvis han kom gående med bukserne ned ad marken, ville jeg ikke lave noget til ham. Det var ved det her tårn, at jeg var overbevist om, at jeg skulle mødes med ham, telefonmanden, og jeg gik rundt i det her kvarter i rigtig lang tid, og rundt om den her bygning, som er her, som ikke er specielt unik for det her sted. Altså, der er mange bygninger, der er ligesom den her, men jeg synes, at det er underlig arkitektur, og det her, det synes jeg er ligesom at jeg tror ikke, at det bare er lejligheden, der har nogle vilde paraboler. Jeg tror, der bliver sendt et eller andet ud for det her hus, altså det, eller, ja.